En fattig knægt var han ikke længere. Jo, fattig, men en knægt. Det var på tide at mande sig op. Hans familie var gået bort for længst. Og ud af en fattig fortid søgte han lykken. Og han drømte og drømte, men vidste ikke, hvad lykken kunne give ham. Hans største drøm var at få et arbejde. Et arbejde, hvor der var mere løn, end til at der bare lige var mad nok. Han havde mødt en person, som mente at kunne give ham det perfekte job. Men han vidste ikke, hvad han gik ind til. Det her er historien om Billy. Jeg skal nok ikke sige til ham, altså, når han kommer. Eller, hvis vi vil. Jeg tror bare, du skal kalde ham for Jack, altså. Jack, okay. Jeg prøver at huske det. Det er jo så Gunslingers hovedkvarter, du kan se her lige foran nu. Nå, den til venstre. Ja, og vi ejer ja, hele appelsinplantagen herinde jo. Nå, skal vi lige... vi tager lige vognen ned til Gunslingers hovedkvarter dernede. Jamen, så jeg følger bare efter. Du kan bare komme med på vognen her. Jamen, jeg har noget af guldet her. Ah, det er en godt villig. Nå, det ser ud som om, at Jack, han er hjemme, altså. Den velspisende? Nå nej. Hvad? Det måtte jeg ikke sige. Nå, du skal ikke sige til ham, han har spist for meget i hvert fald. Kan han godt blive sur? Ja. Og det er privat ejendom, det her, så han kan blive mere end sur hen i hvert fald. Og prøv at se, hvor han fanden han er henne, altså. Du kan bare komme med om i haven om der. Jack, han sidder om der og vil godt lige have en snak med dig, tror jeg. Jamen, selvfølgelig. Kom, Willy. Bare pas på slanger. Nå, det er da meget hyggeligt. Hej, Jack. Jeg hedder Billy. Goddag, Billy. Jeg tror, vi to har snakket sammen før. Jamen, det har vi nemlig. Gilbert, hvad... Jamen altså, Billy her, han vil jo sælge os noget guld, jo. Sælge guld? Aha. Ja, altså jeg er jo... fundet 79 stykker. Jeg havde jo forestillet mig $6 per stykket. Okay. $6 per styk. Ja, det ville være godkendt. Det er jo ikke ret meget rabat for os. Jamen altså, jeg kan jo komme med ret meget jo. Altså, ja. Der kommer til at være meget kvantitet. Og kvalitet også. Men altså, ser du, Billy? Hvis vi køber gold nuggets til $6 stykket, hvad får vi ud af det? Gold nuggets! Ja, det har du ret i. Men altså, hvis vi handler, så skal der også være lidt i det til årsag. Det kan du godt se. Jamen, det altså, jeg er jo hårdt arbejdende, så jeg kan jo komme med det. Med ret mange jo. Ja. Hvad snakker vi om? Altså, nu siger du har 79. Ja, altså, det er jo... det anser jeg jo som... et lille lager jo. Jamen, jeg tænker... Næste gang kan det være, det bliver 79 guldbar.
Altså, så snakker vi. Men altså, hvor lang tid skal du bruge på at få fat i nogle guldbarer? Ja. Altså, 79 gold nuggets, ved du hvad. Det kan vi da godt købe af dig, men det ser jeg ikke nogen grund til. Hvis vi skal bruge guld, så snakker vi 10 guldbarer plus. Ja, 10 guldbarer, ja. Jo, jamen, og hvad giver I for en guldbar? Ja. Det kommer an på, hvor mange du kan sælge. Jeg går ud fra, at du også har lidt mængde rabat. Men $180 for en guldbar. Så længe I kan købe det nok at jamme endnu, så tror jeg, vi har en aftale, Jack. De nuggets, de har nu. 79 styk. Jamen altså, hvad skal jeg bruge en bunke med små guldstykker til? Det er, en ting er, at jeg skal betale den fulde guldpris, for at du er tilfreds. En anden ting er, at jeg skal selv smelte dem om til guldbar. Jack, ser du? Jeg er bundfattig lige nu. Fuldstændig på bunden. Jeg skal bruge nogle penge, for at jeg kan tjene nogle penge. Jeg kan ikke engang købe brænde til at lave bål, så jeg kan smide det om til... Altså, jeg har virkelig brug for penge, Jack. Det ville være en stor ære, hvis jeg kunne bare denne gang sælge nuggets til $6 stykket. Men billig. Hvis de har brug for penge, og de siger, at de er så hårdt arbejdende, som de er, så kunne det være, at vi kunne finde noget andet til dem. Mangler I kul? Hvad med jern? Nej, hvad med træ? Nej. Jeg er god med en økse, Jack. Vi snakker om nogle helt andre ting, Billy. Nogle helt andre ting. Jeg ved det. Men jeg er ikke så god til at skyde dyr, Jack. Det er vist mod loven. Billy. Ej, jeg gider ikke skovle heste, lort, Jack. Det kommer du heller ikke til. Men det er sådan, at befolkningen her i Lemoyne, de er ret glade for at få lidt at drikke en gang imellem. Og alkoholpriserne her i staten, de er jo alt for høje. Forstår de, hvad jeg mener? Ja, alkohol, det er skidedyrt. Kig op på månen, Billy. Kig op på månen. Den skinner på dig. Ja. Det er det, vi kalder moonshine. Den der likør. Det er godt. Så er du med. Hvad, Billy? Jeg kunne måske godt give dig en lille opgave eller to. Og vi betaler godt for det. Bedre end guld? Det kan vi godt sige. Vi snakker 4-cifrede beløber her. Er det ulovligt? Ja, altså... Jeg vil da sige, at de løber en vis risici. Jeg sagde det, Gilbert! Gilbert, han påstår, han ikke er ulovlig. Jamen, altså... Alle laver da ulovlige ting en gang imellem. Jeg kan sige sådan, at det, de skal levere til os, det er helt almindelige dagligvarer, ingredienser. Nå. Så hvad er ulovligt, er der i det? Hvad skal du bruge til at lave moonshine? Uha. Ser du, Billy, der er folk, der er døde, efter de har stillet det spørgsmål der. Det skal de lige være klar over. Det stiller jeg lige igen, så. Hvad skal jeg gøre, Jack? Ja, Billy. Skal jeg vide, om jeg kan stole på dem? Det kan de jo også sige. Det lyder som en stor opgave. Du kan ikke sætte hvem som helst til det. Det er det ret i. Godt. Så ændrer jeg lige med tilbud her. Jeg vil gerne købe 78 gold nuggets. Den han har bidt i, den beholder du bare selv. Jeg har set hans mundhygiejne, så den holder du bare helt selv.
Jeg vil 72 gold nuggets. $425. Det er det eneste tilbud, du får. Ja. Billy siger ja. Hvad siger de, Billy? Det er godt. Ja, Billy siger også ja. Det er godt. Så håber jeg, at det er god kvalitet, men der har du været tykket lidt i. Han lå der ikke på sand i, altså den jeg tykke i, ja, der var ikke der ret meget, der knæste, altså. Det finder vi ud af, Billy. Jeg går og henter nogle penge til dem. Okay! Vi gjorde det, Billy. Vi fik en aftale i hus, mand! Skide godt. Det var mig, der gjorde det, Billy. Billy, jeg mener. Det var mig! Jeg siger det så, at Gilbert, han var da meget flink, ham Jack. Ja, men Jack, han er altid flink, altså. Han står lige bagved dig. Oh, hej Jack! Nå. Goddag. Når du lige kommet, ja. Så skal du have de der kugle nok? Nej. Det vil blive lidt svært at lave en handel med vinter. Sådan, så får du lige nogle stykker her. Nå. Skal jeg lige tykke i dem, altså, for at være sikker på, at det er det samme, eller hvad? Jeg henter lige det resterende her. Du holder dig bare væk, Gilbert. Sæt dig ned. Giv nogle stykker til Gilbert, mens jeg lige lægger den her ind. Javel. Ja, så må jeg lige tykke dem igennem, altså. Du rører dem ikke. Hvad vil du have, skal gøre nu? For at du tror på mig? Billy, det er sådan, at... For helvede, de dør, de bænder, sådan, altså. Det her, det kører på en lidt speciel måde. Så jeg arbejder sammen med nogle partnere. Og det er ikke bare mig, der skal se god for dem. Det er alle sammen, der skal det. Der skal sige god for mig? Lige præcis. Ja, okay. Så derfor, så synes jeg, at til at starte med, så skal du prøve at få et bad. Måske en lille klipning ved frisøren. Og så noget tøj. Fordi de ligner noget, der blev skidt ud af røven på det æsel, de solgte til guvernøren. Eller gunsmithen hedder det. Ja, okay, Jack. Ja. Men når de ser lidt mere præsentabel ud, og lugter lidt bedre, så kom tilbage til mig. Eller skriv mig et telegram. Har de en postadresse? Det er det. Ja, det er 22. 22? Okay. De kan kontakte mig på postadresse 7. Jeg forventer okay. Telegram fra dem, når de ser lidt mere præsentable ud. Naturligvis, Jack. Naturligvis. Og tak. Kom, Billy. Det er godt, Billy. Pas på derude. Skal nok. Endnu en gang tak, Gilbert og Jack. Det var så let. Vi ses. Det gør vi. Få dig nu i bad. Og det var det første, Billy, han gik hjem og gjorde. Han var optimistisk, men uviden for, hvad fremtiden vil bringe. Hvis du er nysgerrig, kan du få et sneak peek her. Ah! Come on, Willy boy! Morgen, boss. Ligner det her en familie, eller hvad? Jamen, jeg kan næsten ikke fokusere. Jeg er bange for at være alene. Forstår du det ikke? Ja, forstår du det ikke? Jeg er efter dig. Nu følger du med mig. Jeg ved ikke, hvor han blev af. Han må smide sig væk, mens jeg... På det allermest værste tidspunkt, Jack. Du prøver ikke på noget. Forstår du det? Nu går du stille og roligt hen til Jack. Stille og roligt hen til Jack.